Jeg tænker rigtig meget fodbold. Det gør jeg. Mest om mit eget spil. Det er ikke sådan, jeg sidder og ser alle kampe i Superligaen og i Premier League, men jeg tænker rigtig, rigtig meget over, hvad jeg kan gøre for at blive en bedre fodboldspiller og for hele tiden at være klar. Så jeg tænker rigtig, rigtig meget på fodbold. Det gør jeg. Vi er på besøg hos en af Superligaens profiler. Kasper Fisker og hans kone Stephanie og deres datter Elva er i gang med morgenrutinerne. Det smager godt, mand. Og heller ikke her er noget som helst overladt til tilfældigheder. Jamen, jeg er så heldig, at Stephanie, hun har sin egen blog, hvor hendes speciale, det er sunde kager. Så den her kanelsnegl, den er selvfølgelig super sund, men den smager bare pissegodt. Så der er sådan sindssygt heldig, at jeg får den der luksus med sunde ting. For fodbold er det alt overskyggende tema i Kasper Fiskers liv. Men selvfølgelig kan jeg godt mærke, at jeg har mere fokus på det end andre. Det er blandt andet i form af søvn, hvornår man møder ind, hvordan man spiser. Der kan jeg godt høre, at der er nogen, der tager lidt mere stille og roligt, end jeg gør. Men jeg har bare fundet ud af, at hvis jeg skal klare mig nede på banen med den fysik, jeg har, jamen, så bliver jeg nødt til at bare være i topform hele tiden. Og min krop bliver nødt til at være frisk og restitueret hver eneste gang til træning, for at jeg kan klare mig. Så er der nogen, der kan klare det lidt på nogle andre, som der måske har nogle bedre forudsætninger, men det har jeg desværre ikke. Netop derfor er det en svær tid for den ærekære og seriøse Randers-spiller. Han og holdkammeraterne har nemlig tabt de seneste 6 kampe. Jamen, det påvirker mig rigtig, rigtig meget. Du kan bare spørge min kone derhjemme, at jeg har sgu været lidt små irriteret og sur over små ting. Og især når jeg sådan kommer hjem og dagen efter de der træls nederlag, vi har haft, jamen der påvirker det mig rigtig, rigtig meget. Så selvfølgelig er det lidt en træls periode, vi går ind i nu, men det gælder om at holde hovedet højt og arbejde benhårdt videre på at få den næste sejr. Videre. Vi er i krise, men vi er ikke i panik. Selvfølgelig er det en krise, når man taber 6 kampe i træk. Så det er det, men det er vi også bevidste omkring, og vi ved, hvordan vi arbejder os ud af den her krise. Det er jo klart, at vi skal også videre, og vi bliver sgu nødt til at smile og sige pænt goddag til hinanden. Og så er det bare nede på træningsbanen, at vi skal have arbejdshandskerne på og virkelig knokke. Det er noget, vi kommer hjem, vi skal leve og sundt og gå tidligt i seng, så man er klar til dagen efter. Så det er bare et sejt træk for at komme ud af den her krise, vi er inde i. Kommer der nok reaktioner på, at I ikke vinder fodboldkampe, eller er I for gode venner? Er der for positiv en stemning i forhold til, at I har tabt 6-3? Nej, det synes jeg ikke, der er. Altså, det er hele tiden balance. Altså, når vi evaluerer lørdag morgen, evaluerer vi kampen og igen mandag, jamen der bliver der gået rimelig meget verbalt til stålet, og der bliver folk, de konfronterer hinanden med deres fejl og mangler, og hvis man synes, der ikke er noget, der er godt nok, jamen så går man til vedkommende og siger, bror, du skal ikke aflevering sådan der, eller du skal skyde første gang, eller du skal lave det frispark der, det er sgu ikke godt nok. Der har vi gået rimelig hårdt verbalt til hinanden med Ole Fur som ordstyrer, og prøver ligesom som Ole Fur siger, lægge fisken på bordet. Hvis fisken lugter, så op på bordet med den, så vi kan se, hvad problemet egentlig er. Så der har vi i den grad gået hårdt til hinanden, men på en god måde. Det skal selvfølgelig heller ikke være et uorganiseret slagsmål, men det skal være, der skal være styr på det, og det har der været. Lige nu der er det rigtig, rigtig godt, hvis vi kommer i slutspillet. Jeg kan jo ikke sidde og sige, at vi har drømme om medaljer, når vi har tabt 6 kampe i træk. Så lige nu der er slutspillet alt, hvad vi tænker på. Og det er faktisk forkert, for lige nu der er det bare kampen på søndag, vi tænker på. Det er det eneste, vi arbejder fremad og snakker mod, jamen, det er at vinde nede i Silkeborg, fordi det er det, der skal til. Vi skal have point på kontoen og gerne en sejr.